Hej, jeg hedder Bjørg. Jeg er på vej til at komme tilbage til TARZAN. Jeg spillede originalt Jane i Fredericia-produktionen. Nu skal I følge mig de næste to dage, hvor jeg har prøver, og så spiller jeg. Lidt mere konservativt end Esmeralda. Da jeg tog manuskriptet frem på TARZAN her for et par uger siden, så var jeg også bare sådan, okay, hvor meget kan du bruge Esmeralda? Ingenting. Er du ikke så varmblodet? Absolut ingenting. Ej. Jeg har overhovedet ikke lagt mig et kilo ud over julen. Nej. Så vi strammer den lige lidt. Lige nu der er jeg bare sådan total angst. Fordi jeg har 4 timer til at lære det hele igen efter et års pause. Men jeg satser på, at det er ligesom det her. Når man så står med bogen i hånden, så kommer 90% af det forhåbentlig. Bare sådan fra et eller andet sted ind i kroppen, der har gemt det. Ja. Så jeg kan ikke gå lige så tæt på publikum, som jeg plejer. Jeg kan ellers godt lide at være helt nede i fjeset på. Nogle gange skal det bare gå hurtigt med at få den i, samtidig med at man siger en replik eller et eller andet. Og det har man totalt i kroppen, men det tvivler jeg jo på, jeg har nu. Og måske har jeg, men min hjerne tror ikke på det mere. Du skal ikke filme, når vi snæver igen. Jeg tør ikke. Han trækker sig væk. Jeg vil ikke. Det er hverken Jeff eller The Lodge. Ikke noget? Okay. Jeg har lige været inde og se første akt af forestillingen. Det var bare sådan ret vildt at opleve, at musikken gik i gang, og der var ikke engang kommet nogen mennesker på scenen endnu. Man så bare lige skibet, der forliste, og så havde jeg allerede gåsehud. Vi ses i morgen, og for jer det er det sikkert om 2 sekunder, men for mig, der skal jeg lige nå hjem og sove, hvor jeg skal have prøver, og så er det mig, der skal ind og stå på scenen. Jeg er på vej ud og prøve den her, nu kalder den catwalken, det hedder den overhovedet ikke, men den her gang, som løber ud på scenen. Men man tænker altså ikke, der kan sidde 1800 mennesker, når man kigger ud i salen alligevel. Det var vildt. Nu starter vi de allerførste prøver. Vi har lige stået og kigget lidt ned heroppe på broen. Og lige om lidt, så hopper jeg ud over og ser, om det går. Nå, men det, der er godt, det er, at man kan mærke, at den der totale højdeskræk, som man havde de første 10 gange, den er der ikke. Fancy seeing you here. Skal vi bare tage den for jeres entré? Jo, vi tager den bare. Værsgo. Det er dejligt, fordi alle de tanker og naver, man har, dem kan man ikke rigtig have, når man er derinde, fordi så er man ligesom bare i gang, så det er lige ret rart at være derinde. Vi har gjort det lige omvendt, fordi vi er faktisk nu ved den allersidste scene i dag af vores prøve, men det er den første scene i stykket, så, og den vigtigste. Jeg har næsten nerver på, som om der er publikum. Last scene! Stay ready! Nu har jeg simpelthen haft min sidste prøve, og vi er derfor ved at tage bryggen af. Fordi nu skal jeg op og have noget mad, og så skal jeg på scenen. Jeg ved ikke, om I kan høre publikum, de sidder nede i salen, men jeg kan i hvert fald høre dem rigtig tydeligt. Så nu står vi jo her, hvor vi også har stået tidligere i dag, men nu sidder der bare publikum i salen, så nu starter forestillingen lige om 2 minutter. Vanvittigt at sige, at det havde jeg ikke troet. Det lyder sådan helt. Men jeg var så nervøs, at jeg tænkte, at den første den skulle bare lige overstås. Det var bare fedt, fordi så var det bare, ligesom at være tilbage. Nu er jeg i gang, og jeg spiller lige indtil vi slutter her i Falconer, og det gør vi den 2. februar, så kom og se os.